Det her, det er nok, hvad skal vi kalde det, Hjejsing Bjerg 2 på en lørdag formiddag, hvor der er overskyet, men der er også lidt sol. Og foranledet af, at der var nogen, der mente, vi lige skulle have bord og bænk med, og den prægtige udsigt, jamen så er jeg taget herud her til formiddag. Og jeg må da indrømme, hold da fast en udsigt. Det er bare så flot. Absolut værd at kigge på. Sikke en natur. Lærken synger i baggrund, og jamen, og en udsigt. Man kan jo se på den anden side af Tyskland heroppe fra. Jeg kan kun anbefale andre også prøve at bestige Hjejsing Bjerg. Erik Petersen, Ugeavisen Tønder, en lørdag formiddag.